Jeg har lige fået en ny besked. Den er god med dig. Den er god med dig. Til Birk. Jamen, der står Birk. Ja. Ja. Værsgo. Nej. Kan du sidde her, Ragnar? Ja. Til Laura. Til Laura, hun har også set for julen. Ja, det har vi fanget. Nå, Til Donna. Det er Donna. Nå, Donna. Det er Donna, hedder Donna. Donna er her ikke lige nu. Donna er lukket ud i brygget, så du kan Det er godt. få skruet den ved aldrig med den luk. Det er godt. Jeg må have lignet sådan en, der vil gøre. Til Lise. Til Lise. Det er meget. Jeg troede kun, det var søde børn. Kan det være rigtigt? Der er noget galt. Det er ikke Napolet. Jeg tror, det er en anden en, der har skrevet her. Ja. Ja. Det er til alle de unge kvinder. Ja, de unge kvinder. Hvad finder de for i julen? De blev ikke sige til mig. Jeg har selv været. Ja. Jeg pakker det op. Jeg tænkte også på Til mit Nina. Var det dig? Tak.